handler om protein og vigtigheden omkring dit indtag af protein i forbindelse med træning. Jeg har et spørgsmål fra Camilla, der spørger om, hvor meget protein hun skal have, hvor vigtigt er det i forbindelse med hendes træning, og vil det hjælpe på hendes vægttab med det projekt, hun har gang i lige nu. Og for ligesom at først fortælle, hvad jeg synes, og så kan jeg prøve at tale lidt om, hvad jeg læser omkring i medierne, om hvad der er vigtigt, og så kan vi prøve at finde en konklusion ud for det. For at tale om proteinindtaget, hvor meget protein du skal have dagligt, så kan du bruge et målestok, der hedder, at du vejer dig, og så ganger du din kropsvægt med en faktor 1 til 2. Det vil sige, at hvis du vejer 50, det vil sige, at hvis du vejer, lad os gøre det nemt, 100 kilo, så skal du have imellem 100 til 200 gram protein om dagen. Det er meget groft sat. Og en af årsagen til det er, at der er ikke så meget videnskab på, hvor præcis du skal være i det indtag. Det jeg har tendens til at gøre med mine kunder og mit eget liv, det er, at jeg sørger egentlig for, jeg tæller det ikke, men jeg sørger egentlig bare for, at jeg får en rig proteinmængde i min kost. Så i min verden, der vil 2 gange min kropsvægt være mere end tilstrækkeligt for at dække mit daglige proteinbehov. Så kan man tale videre om, hvornår man skal have proteinbehov. Og der er rigtig mange forskellige idéer. Blandt andet, der taler man om, at man skal have en speciel slags protein, aminosyre, branch chain amino acid, BCAA, det der hvide, farvede pulver, der smager en masse forskellige ting. Og det skal man fx have i forbindelse med træningen. Det er en god historie i min verden. Det er en god historie, fordi at jeg har endnu ikke fundet nogen beviser for, at det er så banebrydende vigtigt, at man skal have det under træningen. Det er energi, så der er ingen tvivl om, at energi, mens du træner, gør, at du kan træne længere tid. Så lad os holde os til det som den logiske sammensætning med det. Bruger jeg aminosyre, når jeg træner? Det kan jeg godt. Det kunne jeg godt finde på, hvis jeg skal træne i lang tid. Sætter jeg mine kunder til at gøre det? Absolut. Nej, på ingen måde. Så kan man sige, at det var under træning. Hvad med før, og hvad med, som de fleste nok interesserer sig for, hvad med efter? Der er både positiv tale om protein før, og positiv tale om protein efter træning. Der er også undersøgelser, der viser, at hvis du bare får protein i løbet af dagen, på et eller andet tidspunkt, uden at det er sammensat præcist ud fra din kropsvægt og hvad du end gør, så er det også fint nok. Så uanset hvad du gør med dine proteiner, så kan man sige, så skal det nok gå. Jeg interesserer mig for, fordi at jeg vælger at prøve tingene af, at jeg får protein, for eksempel aminosyrene, inden jeg træner, og så får jeg måske en proteinshake efter jeg har trænet. Det kunne jeg finde på at gøre. Jeg kunne også bare finde på at spise frokost eller aftensmad efter jeg har trænet, eller morgenmad, hvis det nu er en morgentræning. Så i min verden, der handler det egentlig bare om at få protein i form af en eller anden kilde. De fleste, de definerer protein, når man taler om protein, som proteinpulver og valleprotein. Det der, man enten kan købe fra forskellige firmaer, eller man kan blande i en shake og så drikke det. I min verden, der er det hurtigt protein. Det vil sige, at du kan have det med dig. Det er let tilgængeligt, hvis du for eksempel ikke lige har din frokost, eller du ikke lige ved, hvad du skal gøre med din mad, efter du har trænet. Så det er super godt. Det du skal passe på med, det er, at hvis du har en afbalanceret kost, og så lige pludselig begynder at tilføre proteinpulver, så vil du få mere ind, end du normalt gør. Så hvis dit mål for eksempel er, at du vil tabe dig, og du øger dit indtag, så vil du højst sandsynligt modarbejde det ved for eksempel at tage proteinpulver. Fordi du får flere kalorier ind om dagen. Det er nogle mennesker, så siger, det er, at proteinpulver eller proteiner, dem kan man ikke tage på af. Og det er det lidt samme som at sige, at en kalorie ikke er en kalorie. Det er en anden debat, som jeg vil tage i en anden sammenhæng, men i min verden, der synes jeg, du skal passe på med at skelne. En kalorie er en kalorie. Super simpelt. Hun spørger også, om det vil hjælpe hende i et muligt vægttab. Hun er i gang med at tabe sig, hun vil gerne tabe sig 20 kilo, og om proteinet kan gøre noget for hende i den sammenhæng.
Og det er lidt det samme igen, det der med at tilføre det i løbet af dagen, og tilføre det til måske en normal afbalanceret kost. Så ja, en øget proteinindtag kan hjælpe, fordi at du måske vil være i stand til, eller du vil være mindre tilbøjelig til at spise alt muligt andet. Men det er ikke et eller andet vidundermiddel. Det er ikke en nupo, det er ikke et eller andet slankemiddel, der gør, at du taber dig. Det er en enhed af træ, som du skal have i løbet af din dag. Med det mener jeg protein, kulhydrat og fedt. Så hvad skal jeg svare dig? Ja og nej. Altså du kan tabe dig ved at spise proteinpulver, hvis du sørger for, at du ligger i lavt kalorieindtag. Så kan det godt hjælpe dig. Hvis du ligger i et afbalanceret kalorieindtag, og så vælger at indtage en proteinshake, eller køber en proteinshake, så vil du modarbejde det. Det der så også kan være en sag for dig, det er, jamen måske får du ikke så meget protein i forvejen, så kan det lige pludselig være relevant. Da man kan opleve, at man bliver mere øm dagene efter, hvis ikke man får nok protein. Så din restitutionstid forkortes, hvis du får nok protein, eller får tilstrækkeligt protein i forhold til, hvad du har brug for. Det er du nødt til at prøve dig frem med. Det kan du, altså igen, det der med de der forskellige måleenheder og faktorer, man kan gange med, det kan ikke rigtig bruges til noget. Prøv det af i stedet for at mærke efter, hvor du er med din krop. Du kan også bruge det i forbindelse med at øge din muskelmasse, fordi at protein er en af byggestenene derom. Det, jeg synes er så interessant, det er, at det er jo ikke protein alene, det er egentlig mere bare det, du øger dit indtag en lille smule, og du måske stimulerer din krop i forbindelse med din træning, sådan så du vokser. Så det er igen, proteinet er med, men det er ikke hovedansvarligt. Det er en del af opgaven. Det man så interesserer sig for, det er det med aminosyrene, som jeg har snakket om før, at der er forskellige slags proteiner. Der er forskellige slags aminosyrer. Og for at gøre det nemt i den sammenhæng, der vil jeg sige, at alt hvad der kommer fra kød, der er nogle bælgfrugter, der også indeholder protein. Så kød, mælkeprodukter, alt tæller som protein. Så er der noget hurtigt optageligt og langsomt optageligt på samme måde, som der er hurtigt og langsomt optagelige kulhydrater. Hvad jeg ved, og hvad jeg har lært om det, der er jeg ikke så hysterisk med det. Der skelner jeg ikke mellem casein og isolat for eksempel. Så jeg vil hellere interessere mig for eksempel for dit vedkommende, at du får fordelt de proteinindtag i løbet af dagen. Og lad mig være så stringent med det. Og jeg vil helt klart foreslå, at du spiser noget normalt mad, der indeholder protein, frem for at du får proteinpulver. Det er nok den store humle omkring det. Det var